Een stuk slik, man. Shit. Rigtig, prøv at se. Prøv at se hans bil. Hvor smadret den blev, ikke også? Prøv se her. Og så var det, der skete med Volvo. Det er ikke med Volvo der. Hvor styr. Og så er der frumsen. Ja, det er bare smadret, ikke? Fuldstændig. Fuck, det er koldt for fingrene, mand. Fuck, man. Fuck. Nej, men jeg ved ikke, om jeg må. Jeg må godt have min, men jeg ved ikke, om jeg må, eller deres. Så var jeg lige hurtigt bare lige sådan. Ja. Det bliver ikke en bil igen, den der. Shit. Fuck, det ligner lort deroppe nu. Er det helt svedet eller hvad? Shit. Må jeg se sæderne også. Skal du have et stykke slik, Tom? Der ligger masser af det her rundt omkring. Hvad er der slik, Tom? Kom her. Og så gider jeg sgu ikke filme mere.